er nu kommet til den fase, hvor vi skal til at lave selve parkanlægget. På den måde forstået, at vi skal have jorden lagt de rigtige steder hen. Vi skal have lavet det design af selve parken, som vi egentlig har af idé. Og der har vi noget jord her foran i billedet, som skal bruges til at danne nogle af de ting. For eksempel hvad vi skal have bygget og hvad vi skal have plantet. Der skal jorden så selve overfladen forberedes og designes, ligesom det nu er ideen med, hvordan det skal se ud, når det er færdigt. Og der bruger man typisk her i Thailand de her luftdreje, de her traktorer med en frontskovl, eller en sneskovl, som vi kender det fra Danmark, til at forme, til at flytte sand og jord. Og det er det, de vil gøre i dag. Her hvor jeg sidder på kanten af vores nedgravede sø, der sidder jeg lige på kanten her, der snakkes der om, at der skal her foran i billedet være et træhus, det vi kalder et lysthus på Danmark af. Det skal være her, så man kan sidde sådan halvanden meter over, hvor jeg sidder nu og kigger ud over her. Så har man det her at kigge på, og det kan jeg da egentlig godt se, det er jo meget hyggeligt og flot. Så derfor vil vi lade de her to maskiner lave deres arbejde og komme tilbage med en update, når de har fået formen. Pladsen her rundt om søen. Det bliver spændende at se. De flytter noget jord i gang, dem her. Ja, det er lidt med nogle kræfter bagved. Update. Barn Donhardt. Torsdag lige inden middag. Og selve dem der planter. Jamen, det går lige inden dernede. De har hele rækken derovre med. Og er ved at plante om foran. Så alt i alt, tingene skrider fremad. Tak fordi I kigger med på update. Barn Donhardt. Sambung Sampao. Udon Thani. Helt ude i Thailand. På gensyn.